Yes. Hans kone lever. Den er 16:30, der. Det er da en vigtig detalje der. Hans kone lever. Vi har ikke set hans søn endnu. Jo, der har vi hans søn. Så både hans kone lever og hans søn, men de har ikke set ham lang tid jo. Så, men der er så lang tid tilbage, ikke? Så der er så 9:55, der er 10 timer, der er 11 timer og 40 minutter. Så der mangler en time og et kvarter. Så man kan simpelthen ikke drikke. Jeg kan ikke drikke mere cola lige nu, så man bare lave videoen lidt kort. Så jeg vil gå til seng og se videre der. Jeg skal lige op på 1 minut. Nu lige måske. Stop, jeg har et godt billede her.